Hej, jeg hedder Charlotte, og i dag der vil jeg fortælle lidt om at strikke på de her giga tykke pinde. Det er pin 20, og jeg er ved at strikke en sweater, hvor jeg strikker i 3 tråde garn. Og når jeg strikker her på de her tykke pinde, så strikker jeg min ret pind helt normalt, men jeg lader den tykke pind, den lader jeg hvile, den venstre pind nede i skødet, mens jeg strikker her med den tykke. Og på helt tykke pinde, der modsat almindeligvis, så foretrækker jeg ikke at strikke på runde pinde. Og det er nummer 1, fordi at garnet tit er svært at få op over wiren og op på selve pinden. Det bruger man enormt lang tid på. Og for det andet, så er det faktisk for at skåne mine skuldre. Og det er jo derfor, jeg har min pind hvilende i skødet, mens jeg strikker med den højre. Min venstre albue, den holder jeg inde i taljen. Jeg kører min skulder ned, mens jeg strikker. Og så vigtigst af alt, det er faktisk, at jeg ikke strikker i alt for lang tid på de tykke pinde. Jeg strikker maks 15-20 minutter ad gangen på de tykke pinde. Så lægger jeg strikketøjet væk, finder på noget andet. Og jeg laver også en lille øvelse, som jeg vil vise dig her bagefter, for lige at få løstet op for skulder, for albue og for håndled. For det er nemlig sådan, at de tykke pinde, de er lidt hårde ved kroppen i forhold til for eksempelvis en pin 3. Lige om lidt, så vil jeg vise dig, hvordan jeg strikker vrang, hvor jeg stadigvæk passer rigtig godt på mine albuer, på min håndled og på min skulder. For det er nemlig sådan, at vrangpinden er den, der er hårdest ved kroppen. Sådan der. Nu har jeg strikket den sidste maske på pinden. I stedet for at vende mit arbejde, så lader jeg bare arbejdet være præcis som det er. Og nu strikker jeg med den venstre pind i stedet for med den højre. Og så strikker jeg det, der hedder engelsk vrang. Nu lader jeg den højre pind hvile ned i skødet, mens jeg med den venstre pind stikker ind bag i masken. Slår garnet om pinden og lader masken glide af. Og jeg indsætter et klip her, hvor jeg strikker på nogle lidt tyndere pinde, hvor jeg viser, hvordan jeg strikker den her engelske vrang. Den glatte side, retsiden, den skal du have ind imod dig selv. For nu kombinerer vi teknikkerne, og nu får vi den engelske metode. Vi skubber garnet her fra højre pind ud på tippen. Nu strikker jeg med den venstre pind, og jeg strikker fra venstre mod højre, og jeg stikker pinden ind i masken, holder med peger og tommelfinger på begge pinde, slår garnet ovenover og rundt om pinden, trækker over og smider fra højre pind. Ind i, rundt om, træk over og lad glide af. Ind i, ovenover og rundt, træk over og smid, og du får den lige i slow motion. Med den her type brand her, der er det enormt let at holde sin maskefasthed, altså trådspændingen, sådan så at maskerne de bliver pæne. Nogle gange, når man strikker glasstrik, så man godt have sådan en tendens til, at der ligesom kommer sådan nogle riller. Og det er fordi, man strikker løsere vrang, eller løsere ret, eller fastere af en af dem. Og på den her måde her, så er det faktisk rimelig let at holde sådan der. Og igen, læg mærke til, min albue, den er inde i skødet. Skuldrene, dem arbejder jeg på. Jeg tænker hele tiden bevidst på at holde skuldrene nede, fordi ellers så kommer de herop, når man sidder og strikker her på de tykke pinde. Optimalt set sad jeg jo heller ikke i skrædderstilling i sofaen, når jeg sidder og strikker, men det er det, jeg gør. Og det ved jeg godt ikke er sundt. Man burde jo sidde på en stol med ret ryg og fødderne i gulvet. Det gør jeg. Det skal også være lidt hyggeligt. Så, men jeg stikker altså ind bag i masken, kører garnet ovenover pinden og rundt, løfter masken af pinden, altså den gamle, og lader den glide af højre pind. Venstre pind ind bag højre pinds maske, slår garnet ovenover pinden,
højre pins maske trækker jeg hen over den nye maske, jeg har lavet. Den nye maske, den er på venstre pin, og jeg lader den gamle maske glide af højre pin. Det er simpelthen det, der hedder en engelsk vrang, og på den måde, der kan man hele tiden, støtte sin krop op i, nu gør jeg den samme bevægelse herover i højre side, eller den samme statiske bevægelse i højre side, og jeg laver den samme næsten bevægelse over i venstre, som jeg før gjorde i højre, da jeg strikkede almindelig ret. Åh, der fik jeg ikke strikket en maske. Sådan der. Jeg kan også lade venstre pind, når jeg har strukket den ind her, hvile den ned på mit lår, slå om pinden, og så løft over. Det her, det går ikke helt lige så hurtigt, som når man strikker normalt, men fordi det er på tykke pinde, så har man jo, når man har strikket en pind, nærmest strikket en hel centimeter, så det er jo okay. Lad mig vide i en kommentar her under videoen, om hvad du foretrækker, når du strikker på de helt tykke pinde. Foretrækker du rundpind? Foretrækker du lige pinde? Foretrækker du som jeg en god plastikpind? Og den her, den er jo altså fra Prym. Den vejer ingenting. Den er super let vækst. Og spidsen her er mega spids. Altså den er virkelig, virkelig god, synes jeg. Det er den bedste tykke pind, jeg har. Jeg synes, træpindene er for tunge, og spidsen bliver for stump. Jeg synes, rundpindene, der er, som jeg sagde i starten af videoen, der hænger det hele fast ned på wiren og er svært at få op. Det er selvfølgelig en fordel, når man skal strikke rundt, men ofte, når jeg strikker på helt tykke pinde, så foretrækker jeg faktisk at få syet sammen og få lavet en søm, der stabiliserer det hele. Og med tykke pinde, der mener jeg altså over pind 10. Så. Ja. Glem ikke at give den her video en tommel op. Del den, hvis du kender nogen, der trænger til at se noget om at strikke på tykke pinde. Og ja, se med igen næste fredag her på YouTube, der kommer jeg med en ny video. Når du lige har fået strikket de der pinde, du skal strikke på de tykke pinde, så er det vigtigt, at du kommer op og stå og lige får rystet lidt i armene. Det jeg så rigtig godt kan lide, det er faktisk lige at give håndledene sådan et rigtig godt shake, inden jeg lige går i gang med at strække lidt ud. Så kører jeg skuldrene op og rundt. Op, holder den her og kører rundt. Op og rundt. Jeg kan prøve at vise fra siden af. Op og rundt. Op og rundt. Og jeg kører også den anden vej. Og det her, det er altså ikke noget, jeg gør hurtigt. Det er bare sådan en god, langsom bevægelse, hvor jeg føler hele strækket. Sådan der. Så tager jeg min venstre arm, kører ned, kører håndfladen eller håndrunden ned på jorden, og så læner jeg hovedet til siden. Jeg hiver ikke noget, den anden arm, højre arm, den hænger bare, og så giver jeg lige et lille stræk. Og så kigger jeg ned på mit højre bryst. Imens så står jeg med et let bøjet ben, spænder op i ballerne og retter ryggen. Sådan der. Så gør jeg det samme til den anden side. Højre håndrod peger ned mod gulvet. Strækker godt igen. Jeg kan mærke strækket hele vejen op i armen. Læner hovedet lidt til siden. Kigger ned på brystet. Og det giver altså sådan et godt stræk lige her. Og hvis man har strækket alt for meget, så kan man mærke det her stræk her alt for godt. Den sidste jeg gør, det er, at jeg fletter hænderne her bagpå, skyder brystet godt frem og trækker armene så langt bagud, som jeg kan. Igen spænder i ballerne og strækker godt ud. Sådan. Det er lige sådan en god opløsning her, efter man har siddet og strikket på de tykke pinde. Så er du klar til at lave alt muligt andet nu.